robuste racer går ud på, at vi har lavet to nye krydsningskombinationer til søer. Den ene er engelsk saddleback gange dansk landrace, og den anden er engelsk duroc gange dansk landrace. Så det er de nye søer, og de har så lige fået grise nu, og det er det, som alle har været lidt spændt på at se. Heldigvis ser det rigtig lovende ud. Der er jo et kæmpe vækstpotentiale i økologisk svineproduktion. Og ja, det kunne måske godt gå sådan, at det her det kunne arbejde hen imod en differentiering, hvor man fokuserer mere på at finde en anden smag. Det har vi ikke med, fordi det var ikke det, der var vores mål, men derfor kan det alligevel godt blive en afledt effekt. I dag er det demonstrationsdag i projekterne Robuste Racer og Slagtesvin på Friland. Det er utrolig vigtigt at invitere landmænd og andre interesserede til at se, hvad det er, vi laver, sådan at vi ikke nødvendigvis venter ind til der er resultat, og så vi kan få noget feedback undervejs. Vi er jo helt enormt glade for den interesse, det har haft. Vi havde ikke drømt om, at vi kunne samle over 50 mennesker, så det er vi rigtig glade for. Og også, at deltagerkredsen er så bredt repræsenteret. Det er landmænd, det er forskere, det er journalister, det er alle mulige. Og det er rigtig, rigtig dejligt. De der saddleback er nok dem, der skiller sig mest ud i forhold til en dansk gris. De har et rigtig dejligt og roligt temperament. De har en god statur, de har mere fedt på kroppen, så de kan bedre holde varmen. De er mindre, de er gode til at passe deres grise. De har nok den ulempe, at slagtegrisen vil have en forholdsvis lav kødprocent. Duroc-søerne er også vældig omgængelige. De er nok knap så egnet til at gå udenfor. De har en mere sårbar mave. De kan passe mange grise, også durokkerne. Det er nogle dejlige lange søer. Så altså, hver især har de jo nogle gode egenskaber. Og en sjov egenskab ved saddleback-grisene var faktisk, at de fik ikke fravænningsdiarré. Det har vi aldrig tænkt på før, at det kunne... at det kunne have indvirkning med forskellige racer, men det har det åbenbart. Altså, vi har jo en bedrift med 300 søer, og vi laver 6.000 grise, økogrise til Friland Food, som vi er rigtig glade for. Og så driver vi 340 hektar. Vi har 4 medarbejdere, foruden mig og min kone, og vi producerer alt vores foder selv. Vi får en god pris for vores grise nu. Alle dem, jeg kender, de leverer grise til Friland Food. Det kan man så sige, der er godt nok kun et selskab, men de formår så bare at gøre det kanon godt. Og at det, vi får en god pris for grisen, så synes jeg egentlig, så er fremtiden egentlig rimelig lys. Der er altså lige det lille, men at der er nogle forholdsvis høje råvarepriser på det foder, som vi skal have foder med. Og det er jo... det er jo 75% af prisen for at lave en gris.